faktisk ikke så meget guld tilbage. Ah. Hvad er det? Man tænker, tror jeg. Ja, men... Har du den? Den er lige der, har du? Ej, det havde jeg i hvert fald ikke. Men kommer ikke... Ja. Hvor fanden er den? Ja, den er på mig. Ja, men... Spiser. Fuck min hest. Big Dad! Okay. Hvor fanden blev du af? Der kommer nu. Jeg døde. Jeg synes nogle gange har jeg været heldig, når jeg lige er faldet over et eller andet, og så kom forbi, og så har det været sådan der, prøv at se, der er det her. Nå. Kiks. Ja, dåsemad. Biscuit. Can I have a baby biscuit? No. No, you can't because we don't have any bloody money. Ja. Der er noget mading her i kisten, jeg ikke kan tage. Okay. Jeg kan høre noget. Kan du også høre noget? Hvad fanden er det henne? Hvor er det henne? Jeg kan høre den der magiske lyd. Ja. Er det hernede? Nej. Prøv lige at gå ned. Jeg ved, hvad side det er. Måske. Der er en kælder. Oh my god. Det er helt vildt. Det ligger herover. Nice. Der er også en god sledgehammer. Ja. Det er en ridder. Nice. Og der er også ammo, hvis du mangler noget af det. Ja, jeg tror snart jeg skal spise noget. Og jeg har lige spist et stykke kød. Har du det? Og jeg er helt fyldt op. Ja. Og der er også ammo herovre. Ej, jeg er lige blevet level 82. Men jeg kan ikke have mere ammo. Den kan jeg heller ikke. Så var turen ikke helt tabt herop. Nej. Det er sådan lidt. Og man tænker, what? Ja, hvad skal jeg bruge det lort til? Ja. Au! Oh my god! Fuck, jeg har bare videoer, hvor du bare står og sparker til det lort. Men prøv lige at se, hvor dygtig Tæppe han er. Den kan ikke være mere sulten, den har lige fået hø. Væk med dig. What the hell? I'ma shoot you down! I will! Han skulle til at skyde. Hvad siger det bare? Jeg kan da ride ham lidt over, hvis det skal være det. Ja, nogle gange er jeg meget offroad. Ja, men jeg synes ikke, at de lige er gider sådan normalt. Nej, se alle de fine røde blomster. Hold da op. Er det ikke valmuer? Ja, det tror jeg. Ja, det ligner det. Ikke? Ja. Det var en grøft der. Han er lige der. Vil du have ham med lassoen? Hey now! You ain't supposed to be here! I'm putting you down!
Her med lassoen, Mane. You a mighty dog! There we go. Hit stop. And loot it. Offroad. Var det ikke dig, der var så god til at byde offroad? Jo, det er gerne, hvad der sker, når man Det var i virkeligheden, så var jeg faldet og brækket ben der. Ja, fucking hoppet vildt. This one's gonna be seeing the judge real soon. Ja. Jeg kunne ikke engang smide ham på sengen her bagved. Hvad er det, jeg har fundet en bæver? Hvad er det? Det er en træer. Go for it. Er den på tur op i skoven? Hvor fandt du den af? Op ad vejen, op ad vejen. Ja. Jeg så lige noget, der løb, du ved. Så kunne du være her. Jeg har en 3-stjernet bæver til dig. Nice. Det var en vild jagt. Hvad fanden er det derovre? En camp? Ej, man, prøv lige at se den lille vej, der er lavet her til venstre. Ja, det ser hyggeligt ud. Sådan noget Sons of the Forest vej. Ej, man, jeg kunne lige høre den lyd der. Skal jeg snart spises? Nej. Nå ja, den lyd. Jeg er i hvert fald ikke herinde. Det er fordi, de stearinlys bare ligger der. Hov. Hvad skyder vi på? Ja, det var sgu da bare for at åbne døren. Eller et forsøg på samme. Nu skal jeg bare falde ned, tak. Jeg kan ingenting se. Jeg siger det bare. Fuck, lyset er dårligt lige her.
Der er en stige åbenbart. What the fuck?